har savnet spænding og lidt fart i vores liv. Man har ikke meget sjov som pensionister. Det er derfor, vi har valgt det store gys som tidsfordriv. Vi startede op som spøgelsesbilister. Der var ikke rigtig noget der, der sagde bang. Men så en aften fandt vi pludselig vejen. Da vi kom og satte ind på motorvejen. Mens jeg styrer, sidder mutter med sit videokamera. Og hun filmer, som I sikkert nok har gættet. Hun optager dem, vi møder den næste formiddag. Så lægger vi det hele ud på nettet. Vi føler, at vi lever, vores hverdag er intens. Og vi kan altid bortforklare det hele med demens. Hvis politiet blander sig i lejen, når vi kører modsat ind på motorvejen. Så skulle imens og slås med konen. Vi kører da trods alt kun ned i det forkerte spor. Vi snakker ikke imens i telefonen. Der er nogen, der dyrker sex, og andre får en lille sår. Og så nogen, de skulle fandme ikke have et kørekort. Man bliver så vred, når folk går over stregen. Imens de kører rundt på motorvejen. Vi har action, mor og mig behøver ikke medicin. Men vi vil så gerne nævnes på P4. Så mærker vi et sus i kroppen af adrenalin. Når vi skal have kaffe og en lille hyggestund, så overlader jeg rettet til min konas førerhund. Et dyr kan lære mig gennem lejen. Den lover, når vi tager motorvejen. Hjemme hvor vi bor, der drukner vi i støv og gammel skidt. Der er ikke mig en hjemmehjælp at hente. Men plejehjem, ej, det må godt nok gerne vente lidt. Der har man kun en langsom død i vente. Men alderdommens kvaler tager vi med et lille smil. Så længe vi har kørekort op, eller i hvert fald bil. Der mangler godt nok folk i ældreplejen. Men skidt med det, vi har jo motorvejen.